efter. Ja. Ja, den her, den er stabil nok. Ja. Prøv bare vi. Jeg hopper lige af. Ja. Jeg holder. Hold da kæft. Det var sgu da et godt forsøg. Okay, jeg selv. Jo, men i fire, ikke? Tredje. Ah, der måske lige sat. Ja, det skal vi. Lidt fremad, får man til at slippe, eller? eller? Koblingen. Ja, bare Tilbage. Det er nemlig godt forsøgt. Ja, for helvede, mand. Det er bare. Og nu får vi også rettet underlag der. Ja, det bliver lige på. Kommer op i næste forsøg. Jeg tror, vi skal længere tilbage. Men hvis I bremser og holder det mod det, så vil den svinge ud her jo. Ja. Så skal vi lige køre. Sådan der. Det er min god. Det var sgu modigt gjort det. Ah, det er tæt på! Ja, det er sgu tæt på. Det er tæt som cigaretter. Så vi tager tændingen nu. Ja, to. Se her. Så er jeg bare rundt her. Trækker bare ned foran. Hvad med det der plastikværk alle her foran? Hvad? Så må du bare den anden vej ned. Jeg bare lader bagenden ligge. Ja. Eller hvad? Sådan der. Så kommer det store problem, det er at rejse. 1, 2, 3. Yes. Det er super. Det er derfor, man ikke giver. Ja, det er det jo. Det er imponerende, det der. Ja, det skulle godt nok det for. Det får ikke godt nok helt lige. For helvede. Nå, den triller bare ned, mand. Det var sgu da ikke smart. Tabte nøgler. Ja. Ja. Det er jo også noget med, hvis det nu er regn, så er det... Så... Lidt ned, inden jeg stiger op på. Ja. Ja, skal vi da bare lige efter helt her. Er nogen, der vipper den derovre her? Hvor? Jeg har fat i den. Nå, bare flyt. Har du selv balancen? Ja. Jamen, vi holder fast. Sådan der. Prøver du igen, eller hvad? Ja. Prøver du igen? Du mener 3 gange lykkelig skanke.